Det er blevet mindre trygt, fordi at både kompensationsgraden og ikke nok også med længden af din ledighed. Politikerne spiller hasard med det her system. Når vi har pengene, så skal jeg love for, så vil jeg i hvert fald stå på mål for, at så skal vi gå i gang med at lave den genopretning af dagpengesystemet. Så skal vi måske igen, efter flere års tavshed, have en debat om vores dagpengesystem. Store fagforbund som 3F, Dansk Metal, FOA og HK iværksatte den første uge i det nye år en kampagne for at få opdateret systemet og især satserne, sådan at de passer til potentielt ledige lønmodtageres økonomiske virkelighed anno 2020. Vores kompensationsgrad for en metalarbejde er ca. 50%, men det er jo klart, at det bliver den mindre og mindre, og så kan det godt være, at man vælger at melde sig ud af A-kassen. Det ser man jo ved de højt lønnede. I dag er det mellem en A-kasse. Det er jo specielt dem, at jeg kan mærke det her med, at man begynder at melde sig ud. Så det er jo vigtigt, at man sætter ind nu og gør opmærksom på det, og der bliver en politisk debat om det. Siger Kent Madsen fra Fagforbundet Dansk Metal Odense, der som det meste af fagbevægelsen ser dagpengesystemet som en af grundstenene i den danske arbejdsmarkeds- og velfærdsmodel. Det er en meget vigtig del af den danske model, for den vil simpelthen bryde sammen. Hvis du ikke har det her netværk, så vil det have indflydelse på din løn- og arbejdsforhold. Hvordan skal du sikre dig, når du er i arbejde, og hvordan skal du så kunne afskediges på en virksomhed? Og det er jo det, at den danske model går ud på. Det er, at du har et sikkerhedsnet under dig, hvis en arbejdsgiver vælger at afskedige dig. Fra den 1. januar 2020 kan man som ledig forsikret i en A-kasse modtage brutto 19.083 kr. Om måneden. Et beløb, der ifølge Danmarks Statistik svarer til 33% af gennemsnitslønnen i 2018. Til sammenligning fik danske lønmodtagere tilbage i 1995 i gennemsnit dækket 61% af deres lønindkomst. En forringelse af dagpengesystemet, der betyder, at fagforeningerne begynder at se en udvikling, hvor flere køber private lønforsikringer, fordi de ikke føler sig tilstrækkeligt dækket af det fælles og solidariske dagpengesystem. Det er jo sygeplejersker, det er jo læger, det er jo de højere der, de kan få en højere sats ved at gå og tegne, og så ikke har nogen rettigheder. Men du skolder jo alle de lavestlønnede. Altså, det er jo, de har jo ikke råd til det. Og bare sige, nej tak, jeg vil ikke have en forsikring. Og de kan jo ikke blive medlem af ASE og så få den her lønforsikring. Tal viser, at der i 2017 var 273.000, svarende til hver tiende lønmodtager, der havde tegnet en privat lønforsikring, en stigning på 23% i forhold til året før. Og i dag tilbyder en række fagforeninger som for eksempel HK, Magistrene og Socialpædagogernes Landsforbund ekstra forsikringer, imens den tværfaglige A-kasse ASE har en økonomisk fordelagtig lønforsikringsordning til faggrupper med lang eller mellemlang videregående uddannelse. En forsikring, der dækker op til 80% af indtægten i tilfælde af ledighed, samtidig med at man fritages for den kontrol, der er i jobcentersystemet. Men også en forsikring, der kun gælder en særlig og velstillet gruppe lønmodtagere. En ordning, der er blevet stærkt kritiseret af fagforeninger som HK, 3F og FOA, som kalder det usmageligt og usolidarisk, fordi ordningen ikke er et tilbud til alle. Vi kan sige, at du har en brandforsikring på et hus, og det brænder ned til jorden, og du får det halve af huset. Hvad skal du så med den anden halve? Skal du lade være med at lægge tag på? Skal du lade være med at have dit toilet? For du får kun halvdelen af pengene. Og det er i princippet det, man gør jo. Det er ikke godt, den er kommet så meget bagud. Det må vi bare erkende. Og derfor så skal der være fokus på det. Men jeg må så til gengæld også desværre sige, at vi har fokus på at prioritere de penge, vi har til at komme ud i samfundet. Vi har prioriteret for eksempel, at dem, der er slidt op, hurtigt kan komme på pension. Og så på vores klima. Så der er rigtig meget, vi gerne vil investere i. Så derfor så er der ikke penge til det lige nu, men der skal være fokus på, hvordan og hvorledes vi egentlig kommer fremad, når vi kommer ind i fremtiden. Hvordan får vi det her hul lukket på en eller anden måde? Så
siger det socialdemokratiske folketingsmedlem Jan Johansen, der ellers tidligere har stillet sig entydigt på fagbevægelsens side, når det handler om forringelser af dagpengesystemet. Jeg er selvfølgelig rigtig glad for, at Helle Thorning og jeg taler samme sprog nu og er enige om, at det, der skal gøres ved dagpengereformen, det er, at man hurtigere kan komme ind, når man ryger ud. Klippet her er fra den 1. maj 2015, hvor der havde været 3 års intens politisk debat om, hvorvidt den daværende socialdemokratiske regering ville ændre den halvering af dagpengeperioden, som Venstre og Dansk Folkeparti havde indført sammen med en fordobling af optjeningsperioden tilbage i 2010. Jeg har fornøjelsen at præsentere en bred aftale. En debat, der på forunderlig vis forstummede, da en ny socialdemokratisk folketingsgruppe med Mette Frederiksen i spidsen i oktober samme år indgik en aftale med selv samme Venstre og Dansk Folkeparti om en ny såkaldt dagpengereform, der ikke ændrede de afstridte perioder, men blot foretog små justeringer i beregningen af dagpengerettens varighed, samtidig med, at den seneste skattereform havde udhulet dagpengesatsens værdi, noget der fik A-kasserne samvirke til at henvise til svenske erfaringer, hvor omfattende forringelser af dagpengesystemet havde fået et alarmerende højt antal lønmodtagere til at vælge A-kasser og fagforeninger fra. For det skete det i 2007-08, at man dels forhøjede kontingenterne ganske kraftigt til A-kasser, og dels fastfrøs ydelserne. Det førte til 500.000 færre medlemmer af de svenske A-kasser. Dels fordi folk meldte sig ud, og dels for at de unge holdt op med at melde sig ind. Det har man fortrudt i Sverige. Under den tidligere borgerlige regering, der ophævede man allerede den store kontingentforhøjelse. Og under den nye regering, der har man opjusteret satserne igen. For at sikre, at folk fortsat vil forsikre sig. For ellers så sker der jo det, hvis det bliver for ringe, så vil dem, der oplever en lav risiko, de vil selvfølgelig ikke betale. Fordi hvis det er for dyrt at afdække den risiko. Altså, der er jo mange mennesker, som betaler til A-kassen, hvor deres kontingent set over livet er jo langt mere, end de får. Men de vil godt tegne forsikringen alligevel og bidrage til finansiering. Og hvis de melder sig ud, ja, så er det sådan set en skidt forretning også fra staten. Det er blevet mindre trygt, fordi at både kompensationsgraden og ikke nok også med længden af din ledighed, den er jo også gået fra 7 til 5 år og nu til op til 3 år, ikke? Men ellers er det 2 år i dag, du kun kan være ledig. Og det er klart, det forringer jo en forsikring, som det rent faktisk er, at du har tegnet af egen fri vilje med dine egne penge, at du har valgt at forsikre dig i en A-kasse. Ikke? Og det er jo klart, at noget mindre, at du får ud af den, så er det en forringelse jo. Først. Jeg ved, at Danmark kan blive en endnu bedre version, end den vi ser i dag. Så derfor prøver fagbevægelsen nu igen at rejse en politisk debat om at fastholde dagpengesystemet som en solidarisk, men også attraktiv del af den højt besungne danske arbejdsmarkedsmodel, der er et af fundamenterne i vores velfærdssamfund. Når der bliver råderum i vores budgetter igen, så er det også det, vi skal ind og kigge på. Derfor må vi gå ind og kigge på, hvordan laver vi en langtidsplan, så vi får stoppet blødningen, så det ikke bliver forringet, men samtidig også får kigget på, hvad med fremadrettet. Og så må vi lave en langsigtet plan over flere år, der skal dække det hul her, så vi får en god understøttelse, når man bliver arbejdsløs. Heldigvis kan man jo selvfølgelig sige lige nu, så er arbejdsløsheden ikke så stor. Og det skulle jo helst altid godt være sådan, at når man bliver arbejdsløs, så skulle det være en kortere periode at komme hurtigt i gang igen. Derfor offrer vi også mange penge på efteruddannelse og videreuddannelse, fordi vi ved, at hvis folk ikke bliver klædt på til at komme videre på arbejdsmarkedet, når de bliver fyret, så bliver de hængende, og det må de ikke. De skal jo selvfølgelig ud på arbejdsmarkedet igen. Så derfor offrer vi jo også en masse penge på voksen og efteruddannelse, og det skal vi blive ved med at gøre. Så derfor så er der mange ting, der skal gå op i en stor enhed. Når vi har pengene, så skal jeg love for, så vil jeg i hvert fald stå på mål for, at så skal vi gå i gang med at lave den genopretning af dagpengesystemet, så det også følger med den lønudvikling, der er. Vi vil velfærd først. Jeg ved,
at Danmark kan blive en endnu bedre version end den, vi ser i dag.